Lige præcis i dag vil jeg gerne give en stor tak til min far. Måske tænker I her på fars dag, at det er min jordiske far, og ham vil jeg også give en rigtig stor tak. Men det gør jeg senere per telefon. Nu vil jeg fokusere på takken til min himmelske far. Ham, som er skaber af alle ting. Ham, som har en ubetinget kærlighed til mig. Ham, som jeg altid og under alle forhold kan kommunikere med. Han kom til jorden i menneskeskikkelse og tog bolig blandt os. Og gik lige hernede ved Genesarets sø. Lige hernede mødte han en del sine disciple, bad dem følge ham, og de var kloge nok til at gøre det. De var vidne til, at han uddrev dæmoner, helbredte syge, han så børn og faderløse og enker. Han så dem, som andre bestemt ikke ønskede at være sammen med. De lyttede til ham. Jeres far ved, hvad I trænger til, endnu før I beder ham nu om det. Se himlens fugle, de sår ikke, de høster ikke og samler ikke i lade, og jeres himmelske far giver den føde. Er I ikke langt mere værd end de? Hvorfor bekymrer jeg? Disciplene vandrede med Jesus, og de spiste med Jesus, de boede sammen med Jesus, fordi de skulle lære af Jesus deres far, deres mester, hvordan man skulle leve, for en dag skulle de sendes ud og fortælle andre om den far, som de var så heldige at kunne følges med. Fordi Gud, vores far, valgte at komme til jorden i menneskeskikkelse. Vi kan ikke vandre med Jesus på samme måde i dag, men han lover i sit ord, at han er med os i går, i dag, ja til evig tid. Han siger, at han er vejen, sandheden og livet. Og det står også i Bibelen i 1. Johannes brev, se hvor stor kærlighed faderen har vist os, at vi må kaldes Guds børn, og vi er det. Jeg er Guds barn. Det klinger rigtig godt i mine ører. Og jeg er barn af Gud, derfor kan jeg kalde ham min far. Nu ved jeg godt, at det ikke er alle, der kan identificere sig med en far, som er fuld af kærlighed og omsorg. Måske har de mistet sin far. Måske har han forladt dig. Eller han viser dig måske slet kærlighed og omsorg. Så skal du bare vide, som jeg har sagt før, at vores himmelske far har sagt, at han vil tage sig af faderløse. Og du til enhver tid kan kalde Gud din far. Og ham kan jeg garantere, vil give dig evig kærlighed og omsorg. Han ønsker at være en del af dit liv, og det allerbedste det er, at vi så er arvinger. Men det vi arver fra Gud, vores far, er ikke materielle goder, men noget, der er langt, langt, langt bedre, nemlig et evigt liv med ham på den nye jord. Disciplene var også vidne til, at Jesus måtte lide og dø, og det sidste, de hørte ham sige, var, far, i dine hænder betror jeg min ånd. Han opstod 3 dage efter, og noget af det sidste, de hørte ham sige, inden han for til himmelsk, var, vent på det, faderen har lovet, Helligånden. Der står i Galaterbrevet, fordi vi er børn, har Gud sendt sin søns ånd i vores hjerter, og den råber Abba, far. Jeg vil gerne fortælle en beretning fra Bibelen, som foregik lige hernede ved søen. Hvor en kvinde, hvis hun ikke allerede gjorde det, begyndte hun helt sikkert denne dag at kalde Gud sin far. Det er også denne dag, vi kan se, at Gud ikke kun er far for det betydningsfulde, men også for det hjælpeløse. Jesus var lige kommet tilbage til den anden bred af søen, og en stor skare samledes om ham, som de så ofte gjorde. Det var ikke så længe, så kom der en synagogeforstander til ham og bad ham indtrængende om at komme med ham hjem, da hans datter lå for døden. Og Jesus gik med ham, og hele menneskemængden fulgte med, og der var mange, ved vi. Og så er det, at den her kvinde, som jeg gerne fortæller om, pludselig kommer ind i billedet. Vi kender ikke hendes navn. Vi ved ikke, hvor hun kommer fra, hvilken by hun kommer fra. Men vi ved, at hun besluttede sig for, at hun denne dag vil møde Jesus. Vi ved også, at hun har lidt af blødninger i 12 år, og det har ikke været sjovt. Vi ved, at hun har søgt adskillige læger, brugt alt, hvad hun ejede, uden at det havde hjulpet, men tværtimod fået det værre. Så kan vi regne ud, når vi læser andre steder i Bibelen, at når en kvinde bløder, så er hun uren, og det, hun rører ved, bliver urent. Så hvis hun har haft en mand, har hun ikke måttet røre ham i 12 år, og så ville han blive uren. Hvis hun har været i den fødedygtige alder, har hun ikke kunne føde børn. Hun har ikke kunne tage op i templet eller i synagogen for at tilbyde, for det måtte man ikke, når man var uren. Hun skulle passe på alle vegne, og alt hun rørte ved, blev uren. Jeg tænker, hun har haft et enormt ensomt liv. Afskærmet for alle, og når hun har gået gaden, har de måske gået en stor bue omkring hende.
Den sidste udvej for hende var at trodse alle regler og gå til den mand, som hun helt sikkert havde hørt om kunne helbrede. Hun kom bagfra, står der. Hun gik ind imellem menneskemængden, og jeg er sikker på, at hun havde været dækket til, for at hun ikke blev genkendt. Og så fik hun stukket en hånd ind og kunne lige nå kvasten på Jesu kappe. Og så skete der noget. Jesus dansede. Jeg tænker ikke sådan en god forstand, han synes, det var en speciel god idé. Og så spurgte han, hvem rørte ved mig? Jeg kan næsten lige høre den her lidt hånlige latter igennem hele menneskemængden. Hvem rørte ved mig? Vi går så tæt, og vi rører ved hinanden alle sammen. Og disciplene sagde også, du ser jo selv, hvordan folk trænger om dig, og så spørger du, hvem rørte ved mig? Men Jesus kunne mærke, at der udgik en kraft fra ham. Så han ser sig omkring for at se, hvem der gjorde det. Og kvinden kom skælvende frem og fortalte ham hele sandheden, står der. Og Jesus han siger, datter, din tro har frelst dig. Gå bort med fred og vær helbredt for din lidelse. Og så hører vi aldrig mere om hende. Men her ved vi, at der skete lige det modsatte, end hvad det plejer at ske. For her rørte en uren ved en ren, og den urene blev ren. Det er helt unikt. Hørte I det? Altså, den urene rørte ved en ren, og den urene blev ren. Vi ved, at Jesus ønskede at være hans far. For han kaldte hende datter. Og hvem andre end sin far kalder sit barn en datter? Den her virkelighedsberetning fra Galilæa fylder mig med så meget glæde, håb og stor tillid til min far, som altid rækker hænderne ud imod mig, fordi han elsker sit barn. En far, som ikke er for stor til at høre, og ikke for lille til at handle. Når jeg beder til min far, så kan jeg droppe alle facaderne, og jeg må bede om hvad som helst. Jeg må være hudløs ærlig, og han skal ikke tilfredsstilles af fromme eller flotte ord. Som Guds barn kan jeg snakke med ham frit, og jeg kan gøre det trygt, for Gud er min far. Jesus har også givet os en bøn, vi kan bede. Vor far, du som er i himlen, helligt blive dit navn og komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldner. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Shabbat shalom, hernede fra det danske hus, tæt på Genesaretsø.